Så blev det endelig fredag igen. I dag skal vi lave en rigtig forårsbebuder. Vi skal lave iskold rabarbersuppe. Og dertil skal vi bruge cirka 1 kilo rabarber. Uden blade og rod og det hele. 350 gram sukker, en stang vanilje, muligvis lidt citronsaft. Det kommer an på, hvor meget syre der er i de her rabarber, når vi får dem kogt. Og så en god liter vand. 1,2. Det kommer så ikke så nøje. Og så til sidst, når vi er helt færdige, så skal vi bruge noget mynte og nogle mandler. Og hvis det skal være en luksusudgave, så kan man også komme noget vaniljeis i. Men nu starter vi lige med at sætte vand, sukker og vanilje over at koge. Og så mens det koger op, så ordner vi lige rabarberne bagefter. Bare op i gryden med det hele. Og så skraver vi lige vaniljen ud. Så kan det få lov til at stå der og koge, mens jeg ordner rabarber. Nu skal vi lige toppen og roden af alle rabarberne, og så skyller dem godt under vandkanden. Vi har nu skyllet rabarberne og skåret toppen og bunden af. De skal bare skæres i små stykker nu. Nu er rabarberne snittet, sukkerlagen koger, og nu kommer vi rabarberne op i. Ud af de 3 bundter rabarber, jeg havde, der er cirka 1 kilo tilbage nu, og det passer med det vand, vi har sat over at koge. De skal bare stå og småsimre nu i 10 minutter til et kvarter, og så de koger ud og det hele. Vores suppe har nu stået her og simret i små 10 minutter. Nu skal vi have den sigtet. Der tager vi en ny gryde og en sigt, og så et viskestykke i, så vi får sigtet alle rabarberne fra. Det skal nu bare stå og trække igennem. Hvis man ikke har tålmodighed til, at det hele står og falder igennem stille og roligt, så kan man lige tage og vride saften ud af de sidste rabarber. Og min tålmodighed, den er ikke så stor, så vi vrider lige det sidste her. Når vi har sigtet det her færdigt, så skal vi have den smagt til. Og alt efter, hvad det er for nogle rabarber, man bruger, og hvor meget syre de indeholder, så kan det godt være, at der skal tilsættes noget mere sukker, eventuelt noget citronsaft. Men det finder vi ud af nu her lige om lidt, når vi har fået det sidste her sigtet igennem. Sådan. Her har vi suppen. Den koger vi lige op igen. Den kan i hvert fald godt tåle lidt syre, den her. Så der giver vi den lige noget citronsaft. Så tror jeg, vi er der. Den skal bare lige op og koge nu. Og så skal den på køl. Og den skal være iskold. Faktisk vil jeg egentlig råde jer til at lave den dagen før. Og eventuelt når I skal servere den, så lige sæt den på frost en halv times tid før, så den er fuldstændig iskold. Så smager den absolut bedst på en høj solskinsdag. Nu er vores rabarbersuppe helt færdig. I kan næsten se, hvor kold den er. Der ligger faktisk og flyder lidt is rundt ovenpå den. Og så kold skal den faktisk være. Og så er det bare et par øs op i en dyb tallerken. En kugle is i midten. Ristede mandelsplitter på. Og så lige lidt mynte på toppen. Det er iskold rabarbersuppe på en dejlig varm sommerdag. Velkommen.